Når jeg slår op til dobbeltstrik, gør jeg det med dobbelt garn. Og her laver jeg det bare med den ene farve. Og så slår jeg simpelthen op med 2 tråde, så jeg på den måde får et dobbelt antal masker, jeg skal strikke med. Her har jeg så slået 14 masker op med dobbeltgarn, det vil sige, at jeg kan få 14 masker på den ene side og 14 masker på den anden side. Nu bryder jeg så den ene tråd af den mørke, før jeg skal i gang med at strikke. Så har jeg en lys tråd og en mørk tråd. Og nu skal jeg så til at strikke dobbeltstrik. Den første maske, den tager jeg løs af med begge tråde. Og nu skal jeg så til at strikke. Og de masker, der kommer til at gå ind mod kroppen, det bliver retmaskerne, og dem, der kommer til at ligge på den anden side, det er vrangmasker. Og når jeg sætter min tråde på pinden, mine 2 strikketråde, den, der så skal ligge yderst på mine fingre, det er den, jeg skal strikke vrang med, og den, der ligger inderst, det er den, jeg strikker ret med. Så nu starter jeg med at strikke en ret med den mørke tråd. Og I kan se, at jeg har jo mine dobbelte masker, så det er jo kun den ene, jeg skal strikke med her. Og nu skal jeg strikke en vrang med den lyse, og det gør jeg ved at tage under begge masker. Sørg for, at den mørke strikketråd er foran mit arbejde. Og så strikker jeg så nummer 2 maske her, vrang med den lyse tråd. Jeg strikker igen en ret med den mørke tråd. Og jeg tager trådene op foran og strikker en vrang med den lyse. Og sådan fortsætter jeg. En ret og en vrang. En ret og en vrang. Når jeg kommer hen til den sidste maske, så strikker jeg den ret med begge tråde. Og så vender jeg. På den her side, så skal jeg så strikke ret med den lyse og vrang med den mørke. Men den første maske tager jeg lige løs af med begge tråde. Og så strikker jeg en ret med den lyse her, og en vrang med den mørke.
Og den sidste maske ret med begge tråde. Nu kan man begynde at se, at jeg altså har en lys side her, hvor jeg har retmaskerne i den lyse. Og hvis jeg vender om, så har jeg en anden side, hvor jeg har retmasker i mørkt. Og det giver selvfølgelig et tykt arbejde, fordi man jo har strikket på begge sider, altså har strikket dobbelt.